Den døende galler af Andrea Andrea og Laura, Laura. 3. i. Okay, her er lidt baggrundsinformation til den døende galler. Ja. Som I kan se, så kong Attalos den første, han levede fra 269 før Kristus til 197 før Kristus. Og han var altså konge fra år 241 før Kristus. Og han var en af oldtidens store mæscener, og det vil altså sige, at han købte en hel masse kunst, som han så stillede til offentligt skue. Og det var han meget glad for at gøre. Og han promoverede så sine sejre via de her skulpturer, som der var opstillet i både Pergamon, som for eksempel den døende galler, som vi skal analysere, og i Athen var der også skulpturer, samt i en søjlehal i Delphi. Og man ved, at der har været flere taberstatuer i Pergamon end den døende galler, og vi kalder, altså ikke fordi statuen er en taber, men fordi at det er et portræt af taberen i den her krig, som han vandt. Og statuerne, de er altså blevet placeret på forskellige museer rundt omkring i verden. Og der er forskellige estimationer om, hvordan de har set ud sammenlagt, men det kan man ikke vide med sikkerhed. Og så krigen, som den er skabt efter, fandt sted i år 237 før vores tidsregning, og statuen den blev sat op cirka 7 år efter. Så det må have taget en del år at lave den alligevel. Og så, det var noget helt nyt, at det faktisk var taberne, som man lavede en skulptur af, hvor man plejede at fokusere på sejrsherrene. Så det var lidt revolutionerende og lidt spændende, den her døende galler. Ja, så har vi så lidt analyse af selve den døende galler, og han er 0,93 meter høj og 1,85 meter lang og 0,89 meter bred. Og han er så fra 230 før Kristus og udhugget af marmor fra Lille Asien, eller som vi kender det i dag, Tyrkiet. Emnet for denne statue her, det er et nederlag og krig, fordi det kan man se, at galleren han har et stiksår i højre side af torsoen, hvilket er et symbol på hans tab af krigen. Og der er stiksåret. Og han er så en Chorus-statue, det kan man se på hans penis. Okay, proportioner og positur. Det var meget slående, at han generelt var meget proportionel, men han havde altså nogle ekstremt store både fødder og hænder, og det kan I se i målestok. De har sammenlignet med vores egen, det er Lauras fod med avocado-strømperne, og så er det min hånd. Så han er en god størrelse. Men generelt så er han altså meget realistisk, og han har sådan en blød muskulatur, der ikke er alt for karikeret, og det kaster nogle fine skygger, som der giver et meget livagtigt udtryk. Og så har han en statisk positur, altså selvom der er lidt bevægelse, og der bliver leget med nogle forskellige vinkler osv., så er han jo svækket efter krigen, og han ligger ned og er såret, og han er døende, som det jo også, som statuen også hedder, den døende galler. Ja. Så har vi lidt om ansigt og detaljer, og det er meget tredimensionelle udtryk, også med hårlokkerne, der han næsten er for sig selv, en masse hårlok, der stikker ud fra hans hoved. Han har noget fyldigt og vildt hår, og et maskulint ansigt med en stor næse. Han ser meget eftertænksom og skuffet ud, og kigger nedad. Han er skuffet efter krigen og ærgerlig over at have tabt. Og så har han nogle gallertræk, hvilket er også grunden til, at vi kan vide med sikkerhed, at den her statue er et portræt af en galler. Han har det store hår, det vilde hår, og så overskægget og halskæden. Og halskæden, det er så et typisk tegn på en galler, som noget af det, de havde meget på dengang. Hans krop, den er meget overordnet, så er den slank, men også muskuløs. Der er ansydning af muskulatur, det så vi også på billedet af ryggen. Han har et relativt lille hoved, det vil altså sige, at det er meget proportionelt, og en detaljeret krop. Der er for eksempel hulning i kravbenet, og så er han i 1:1 målestok. Vi skal også huske på, at folk var meget lavere dengang, så han har jo også været lidt større, for at så være en mere overvældende skulptur at kigge på. I forhold til detaljerne, så kunne vi se tydelige blodårer på både ben og arme. Fødderne, de er fri på blokken, som han har hugget ud af, hvilket vidner om en god teknik. Men hånden, den går direkte ind i låret, som vi kan se på billedet her. Og det er jo mindre heldigt, men det må man antage, at det er fordi, der skal være noget stabilitet, hvor til armen, den er jo placeret frit, så det er en udfordring at hugge sten i den måde.
Og så har han nogle meget tydelige negle også. Det kan vi måske lige ane her på det her billede. Men der er altså kælet for den mindste detalje. Så er der sådan en stilistisk bestemmelse, og det her det er fra en hellenistisk kultur, der gik fra 336 før Kristus til 31 før Kristus. Ja, og den døende gælder jo så som sagt fra 230 før vores tidsregning, og det gør så, at det er en hellenistisk skulptur. Og det kan vi se på grund af den naturalistiske og realistiske detaljer, og det er en meget harmonisk statue, selvom selve situationen er meget dramatisk. Og der er mange følelser involveret, det med at han kigger op i drøvet ned mod jorden, og han er svækket og besejret. Og det er et portræt af en stereotypiseret galler med skægget og halskæden. Og så er den også beskuerinddragende, hvilket vil sige, at man kan gå rundt om statuen, og den er lige flot fra alle vinkler. Så har vi en perspektiveringsskulptur, og det er den tapre landsoldat, som der er rejst i år 1858. Og kunstneren er Herman Wilhelm Bissen, og det var altså en sejrsstatue, som Danmark fik lavet efter de vandt over Tyskland i treårskrigen fra 1848 til 1850. Og det var en soldat, der hed Christian Christensen, som der stod model. Og statuen er et sejrsymbol, ligesom den døende galler, og ligesom at den døende galler, det var den første statue til at vise taberne af den her krig, så var det her faktisk en af de første statuer her i Danmark, som der viste sådan den almene soldat, og det var altså ikke nogen konge, men det var en, som man rent faktisk kunne relatere til. Det var bare den almindelige soldat, der var i værnet på det tidspunkt. Og så er der også nogle antikke træk i den tapre landsoldat, og man kan så se på hans ansigt, at det muligvis er inspireret af Zeus, hvilket vi også viser et billede af lidt senere. Og den har så nogle hellenistiske træk. Det er et portræt af en virkelig person, og der er beskuerinddragelse, så man kan gå rundt om den, og der er detaljer fra alle vinkler. Og det er meget harmoniske proportioner, statuen har, og det er meget realistisk med alle detaljerne med ansigtet og den måde, han står på og tøjet. Og ja, meget detaljerig, det kan man også se nærmere, når vi kommer tættere på ansigtet med de billeder, vi bruger lige om lidt. Og så hvorfor bruger kunstneren referencer til antikken? Det gør det for at styrke nationalfølelsen og vise styrke og sejr, hvilket Zeus også repræsenterer ret godt. Og hvor den døende galler så er en hån mod taberne, så er den tapre landsoldat en hyldest mod sejrsherrene. Også meget romantisk. Og her er så et billede af den tapre landsoldat her i midten, og ham der har stået model. Og så har vi Zeus her, hvor vi kan se nogle af den lige næseryg der, og det store skæg, hvor der er mange af de samme træk. Det er de hårmanke, der står for maskulinitet og manddom. Manddom, ja. Så har vi også en kontrastskulptur, og der tænkte vi bare fandt en skulptur, der stod i stor kontrast, og det gør den her Pøblerskor altså. Vi kan jo se, at det bærer præg af, at der er langt fra af samme teknik, og at statuen den er meget statisk, der er et arkaisk smil, og ikke så mange følelser, og så er der også en ekstrem symmetri og frontalitet, den er meget symmetrisk, den her skulptur, og det vidner jo også om stilisering. Og så er der jo også perlelokker, fordi man netop ikke havde mulighed på samme måde til at lave tredimensionelt hår. Så ja, stil- og motivmæssigt så er den her kor altså meget forskellig fra den døde. Nu er der også en kvinde, som det er et billede af, så igen også motiv er helt anderledes. Slutbrugtfinale!